kæmpe pres, hvis han ikke scorer. Så er der store problemer. Fortryllende indskiftning af Nomvete. Stor præstation af ham, da han kom ind i stedet for Anders Due. Nu står han altså over for Shay Given. Ej, hvor er det frækt. Hvor er det frækt. Det kan man næsten ikke være bekendt. Jo, når man har den selvtillid, som han har vist gennem hele matchen her. Jeg tror nok, når man regner med, at det her det måske er AaB's allerstørste kamp til dato. Hvis han havde brændt den og var blevet grebet ud, så havde han ikke været nogen populær mand i Aalborg.